Vi er sandelig kommet ud på landet i dag. Det har du lagt mærke til nu. Jo, det er alligevel godt nok vejr, selvom det er lidt koldt udenfor. Jeg har været ude, og det var altid koldt. Ja. Jeg var ikke nogen hotdog. Okay, men jeg smutter ud alligevel. Jeg tror nok, der er nogle heste derude. Pas på. Ja, okay. Du kan lidt at spise, var lille hest? Ja, så kommer der heldigvis en af dine venner, den vil gerne have noget. Kom. Ja, det var godt. Så bliver du måske alligevel lidt jaloux. Jeg må nok også hellere se, hvad jeg kan finde herude på landet. Det er også nok dejligt herude, selvom det blæser sådan. Hvad er det her for noget? Sådan noget hø. Det kan man nok godt bruge til noget. Jeg skal også lige plukke lidt af den her. Ja. Nu vil vist være nok for i dag. Hej, Ulo. Hej, Christine. Jeg kan godt forstå, at du gad med ude. Det blæste bare helt udenfor. Det blæste meget. Ja. Så det gyngede i hele vognen. Gør det det? Ja. Nu skal du se, hvad jeg har fundet. Små blomster. Og nogle små planter. Så har jeg også fundet sådan noget halm her. Eller hø er det vist. Jeg tror, jeg vil lave en lille stråmand ud af det her sten, ud af det her strå her. Nå, men så vil jeg også lave en have, hvor der kan gro sådan nogle blomster og græs og sådan noget. Ja. Og nogle møbler til den. Så skal jeg bruge ispinde. For mange is, som jeg har spist. Jeg har ikke fået nogen. Det er altså ikke rigtigt, Ulle. Du har fået masser af is. Jeg får aldrig nok is. Jo, du gør så. Og noget snor. Og en saks. Og noget lim. Og noget karse her til at plante i haven. Det er sådan nogle kikærter her, tror jeg også, der skal gro i haven. Har de øjne så? Det er altså ikke fordi, at de kigger, de hedder kikærter, vel? Hvorfor hedder de så kikærter? Det ved jeg ikke. Det er ikke mig, der har bestemt det. Listen går ret over landet. Så skal jeg nok bruge noget stof også. Og så har jeg sådan nogle små hatte her. Dem kan jeg nok også godt bruge til den lille stråmand. Okay. Så lige se, om jeg også kan være her, ikke også? Det er okay? Jeg kunne bide dem over, så var det en hundesnor. Det kunne ellers være sjovt, hvis du gik rundt i hundesnor. Skulle du så bære mig, eller holde mig, eller hvad? Hvorfor ikke? Tiltalende tanke. Synes du godt nok det? Jeg kunne da aldrig finde på at være så ond med dig. Det er da ikke at være ond. Sådan gør alle mennesker med hunde. Jeg gør det i hvert fald ikke. Nej. Så skal man sådan lige nærmest forme det lidt. Sådan der. Og så er det nemlig, at man skal tage en snor og binde rundt om heroppe i toppen. Derfor det er lidt smart, hvis man klipper alle snorene ud først, fordi så har man dem nemlig. Sådan. Og så er det sådan ligesom det her op, det er hovedet, ikke? Og så skal der være sådan, man skiller det her, og så skal der puttes arme ind. Putter man bare lige det her ind. Sådan der. Og så holder det ned her. Så strider armene ud til siderne. Og så skal der binde sådan en snor rundt om her. Nedenunder, så det bliver holdt fast. Og så skal jeg lige have lavet hænder på den også. Ude. Inden. Her. Jo, så skal jeg lige lave sådan nogle ben. Er det det, man kan spise? Nej,
Det er ikke sådan nogle spiseben. Fordi, altså, jo, hvis man er en hest, så får du... Så er det den ene fod. Så kommer der den anden fod her. Så er det sådan en mand her. Man kan få den her på som trøje. Så klipper man bare lige sammen sådan her. Og så bare lige klippe sådan en lille hul her i. Så er der nemlig sådan et fint hul der. Nu det kommer over hovedet. Det er jo helt okay nu. Ja, det er det godt nok. Det blæser meget i dag. Så er det en trøje, der er kommet på her. Så. Har den lige de her bukser her. Ja, det ser meget nemt ud. Det er faktisk ikke særlig svært. Det skal bare lige bindes fast hernede for neden. Så er det ser ud som om det er en pigestråmand. Det gør det altså. Med de farver. Det kan faktisk også godt være, at det er en pigestråmand, ja. Så skal vi bare have en hat her. Faktisk også et andet fugleskramsel her. Lidt af samme slags. Hov, nu tabte jeg kosten. Ja. Så er der sådan en kost til fugleskramsler. Og det der fugleskramsel, der er altså klippet dem her over af. Klippet af ud på hænderne. Det er jo sådan det, man synes, der er hvad man synes, der er pænest. Det ved jeg ikke. Så kan de snakke med hinanden. Goddag. Jeg er fugleskramslet med den sorte hat. Nå, men jeg er fugleskramslet med den brune hat. Nå, okay. Ja. Sådan blev de ved i dagvis. Ja, så hoppede de derned. Så skal jeg bruge de her ispinde her. Så kan det her være sådan lidt stoleryggen. Så skal de bare skæres over på midten. Skal jeg passe lidt på med den her kniv, men så skal man bare skære dem lidt, og så kan man nemlig lige knække dem. Så. Så limer man dem lige fast her. Klat der, klat der. Sådan der. Så. Det er så det, der er bag. Og så skal vi have sædet. Så. Så tror jeg, det er nok. Så skal de bare også slime sammen. Så må man lige gøre sådan der, så det er lidt pænt. Den skal man lige passe på, at den her den ikke er for lang. Det er den nemlig nu. Så skal lige skære lidt af den. Det er nemlig den, der skal sørge for, at de limer sammen. Så når man skal lime dem her på, så er det lidt vigtigt, at man skærer det her smulder ud af. Fordi så er det lidt lettere at få dem til at hænge fast, når de sådan er helt fine herude. Sådan. Og så er det faktisk også lidt lettere, hvis man har noget, de sådan kan støtte sig op af, mens de skal tørre. Skal jeg bide den over? Vil du det? Ja, måske. Måske. Nej, jeg kan ikke lige nukke. Sådan. Og så er det, at de skal ligge her. Dem her, de skal ligge der. Der. Det er nemlig sådan nogle, som de kan støtte sig på nu. Når de skal stå heroppe og tørre, det er lidt svært. For eksempel så faldt den der. Så har jeg nogle her, som jeg har lige med at tørre. Så der er også for eksempel den her, som er ryggen, ikke? Og der er så de der, og så er der det her, som er benen. Men så skal det jo lime sammen sådan her, så det bliver til en stol. Så får det lige en lille klat der, og en lille klat der. Så. Og sådan der. Kan du godt se. Så bliver det til en fin stol. Det er en stol. Det er det simpelthen, ikke? Så kan den stå der og tørre sammen. Nå, så har jeg den her bakke her jo fra dengang, vi fik kylling. Der var masser af jord hernede. Og Christine rystede på hovedet.
Haha, hva? Okay. Så nu er der så kommet jord på, og så skal vi så plante nogle ting. Og så tror jeg først lige, at jeg vil plante nogle af de her. Det er sådan nogle kikærter, men altså man kan plante alt muligt. Sådan. Og så planter jeg noget karse også her. Noget karse. Karse, det er sådan noget, man spiser på æggemad og sådan noget, ikke? Ja, man kan også bare spise det bare sådan uden på æggemad. Bare sådan. Så er der karse på. Og så skal det vandes, fordi det er man jo nødt til at gøre også. Er det ikke mit vand? Jo. Men må karsen ikke nok få lidt af det? Det må den godt. Okay. Så skal vi bare lige vente på, at det gror op. Det tager nok lidt tid. Nå, nu er det groet op. Det var det dejligt. Nå, nu ser om vi kan få nogle møbler på. Nu er karsen vokset op, blevet til græs, og så er der kommet små møbler på. Og en lille ko er der her. Men køer, de er normalt større. Ja, det er rigtigt nok, men jeg tror bare ikke, at der er plads til en hel ko oven i den her. Den væltede. Jamen, det er fordi, den blev træt, og lagde den sig lige ned. Så er der også et lille drivhus her, og der gror der måske... Ja, der gror faktisk nogle ting inden, nogle blomster og nogle planter og noget. Så er der et lille fugleskramsel her, det kan jeg lige sætte herovre, fordi... Er det også et, du har plantet? Ja, sådan, jeg har i hvert fald sat det der. Så er der nogle af de her, der er ved at komme op, kikærterne. Og nu kigger de, så ser de sådan der ud. Men jeg ved ikke, vil du med ud og se, om vi kan finde nogle dyr? Helt sikkert. Det tror jeg godt, vi kan herude på landet. Skal det være sådan nogle med 8 ben, som kravler rundt i et net, eller skal det være sådan nogle på 4 ben, som går rundt et eller andet sted? Det ved jeg ikke. Vi prøver at se, om vi kan finde alle slagsene. Okay. Okay. Så find en med 7 ben. Med 7 ben? Ja. Du må da være voldsom. Ja. Okay. Kom så væk med dig. Kom, Ulu. Ja. Er det dine køer? Ja. Kan du hjælpe mig med at få dem væk, fordi jeg synes, der er lidt for mange. De er lidt farlige, alle de køer, synes jeg. Nu er de efter os igen. Og også væk. Kom, Ulu. Ulu, kom. Ja. Mig og Ulu, vi sad derhjemme og ville gå ud og finde en ko, og så er der bare så mange køer lige pludselig. Så for søren er din slemme ko. Kan du opføre dig ordentligt over for min hund? Ja. De er godt nok lidt farlige, synes jeg. Er der ikke nogen lidt mere stille og rolige dyr? Måske nogle grise herude? Jo, grise. Vil du ikke vise mig, hvor de er henne? Jo. Prøv hernede. Hernede? Så kan vi. Nå, derinde. Det er køernes. Det er køerne. Nå, det her er køerne, de står rigtigt. Jamen, vi kan stadigvæk gå ned til grisene. Okay. Derfra. Så prøv at se. Så når køerne trykker på den her maskine. Så trykker de der, så kommer der vand ud? Ja. Så kommer de vand ud, de kan drikke. Ej, det er godt nok smart. Ja. Og så løber vandet igennem der, de rører der. Her er en grisene, de er så. Se der. Ja. Og så den lille. Og en lille gris. Kan man godt æde den? Ja. En kæmpe gris. Så nogle store hugtænder. Han så nogle hugtænder. Så nogle store tænder har den. Nå, til de små grise derovre. Ja. Bitte små grisene. Der er de også et vindue i. Hvor gamle er de små grise? 6-7 måneder. 6-7 måneder? Ja. Den store der, Ja, hvor gammel er den store? den er 3 eller 4 eller 2. 3 eller 4 eller 2 år? Ja. Sådan noget den stil. Den er ikke 2 år. Det kan den ikke være. Nej, jeg tror, den er 3 eller 4. 3 eller 4. 3 eller 4 Og år? den er 10. Ej, 10 år, det kan ikke være. Ja, det er nok lidt meget. Ej, hvor er den sød, den lille. Kom, lille gris. De er søde, og de er nysgerrige. Kig på mig. Jeg prøver at blive bidt af sådan en. Er der også en mark med gris på? Skal vi prøve at gå derud? Ja.
Okay. Så kommer man ud den her vej, eller hvad? Mm. Hvor bor grisen hen? De bor derinde, det er lige der, hvor vi går ud fra. Men så når de går og ser ud, der når det er rigtig godt vejr, så går de så dernede. Så går de derud. Jamen, der er ikke nogen der i øjeblikket. Nej. Nej. Men der er også nogle små heste derovre, kan jeg se, hva'? Hvad hedder de? Smørblomst og Bølles. Okay. Og der er mange høns, mand. Nå, hvor er der mange høns. Kan man godt gå ind til dem? Ja, sagtens. Så Ulle skal ikke med, så hende lader vi lige blive herude. Lige derude for Gas Ulle. Det er Anne-far, Er det Anne-far? og den anden er Anne-mor. Okay. Og er det også ællinger, så dem her? Nej, det er ikke ællinger, det er nogen, vi har fået. Og er der også æg herinde, så? Hey, de herinde. Nå, der ligger en høne derovre. Og det er Anne. Det er så ikke. Så prøv at se her. Prøv at se. Se, kan du godt se, at der er forskel? Ja, det kan jeg godt se. Det her, det er Anne-æg. Det er Anne-æg, de nederste. Det er Anne, der ligger æg her. Nå. Men kan man også spise dem, ligesom man kan spise hønseæg? Det kan man godt, men der er bare ællinger i. Nå. Ællinger inde i. Og kan man æde den, tror jeg? Nej, den hakker. Så har Fordi, den. det er fordi, den passer på sin æg. Nu bliver den bare helt. Den puster sig op. Ja. Jamen, hvad hedder det? Hvor lang tid skal den ligge på dem, før det bliver til kyllinger? Kyllinger. Så tror jeg, de skal sove der. Hvad er det for noget, der er derovre? Kaninbur. Nå, det er en lille kanin. Hej, lille kanin. Hvad hedder den? Min kaninus Binus Schmidt. Nincaninus binus Schmidt. Nej, Nincaninus Bimmer Schmidt. Nå, Nincaninus binus Schmidt. Det er jo godt nok et langt navn til sådan en lille dyr. Jeg kan ikke forstå, at der er nogle af hønsene, der er brune, og nogle af dem, der er hvide. Hvad er de brune for nogen? Alle sammen, det er de samme. Er det alle sammen de samme? Ja. Så er de bare forskellige farver? Ja. Nå, okay. Og den derovre, det er hanen. Den kan jeg se derovre, den går. Vækker den jer nogle gange om morgenen? Ja. Vækker den dig om morgenen? Nogle gange. Og der ligger et æg der. Der er lige en, der har lagt et æg. Ha, Jeg kan visle ligge. så skal man bare lade det ligge der. Nå. Okay. Hvad er der ellers af dyr her på den her gård? Katte. Er der katte? Mm. Kan vi ikke se, om vi kan prøve at finde nogle kattekillinger? Så vi ser, om vi kan finde de katte. Hej, Ulo! Hov, du har allerede fundet en. Ulle er en god detektiv. Ja, en god kattedetektiv. Nå, den er sød. Men er der ikke også nogle får, har vi kan finde? Nej. Måske kan vi finde nogle katte herinde. Nå, der er en lille kat. Hvor er den sød. Hej, lille mis. Hvor er du sød. Vi har også en vædder. Har I også en vædder? Ja. Ej, må jeg ikke se den så? Jamen, vædderen den er jo bundet fast. Ja. Hvorfor er den det? Når man skal ud og give den vand, jo, så må man jo ikke blive stanget af den. Nå, okay. Men ja, og den kan altså godt finde på at stange sådan. Den er altså lidt farlig. Måske endda mere farlig end køerne, de var. Ja. Nå, men jeg tror altså, jeg skal til at hjem. Men tak, fordi du viste mig din gård. Okay, hej hej. Hej.
ude ved Vesterhavet, hvor det rigtig kan blæse og storme, der lå der en lille by. Og i en lille by, der boede der en fisker. Nu er det sådan, at fiskerne, når det blæser og stormer, så går de ned til havet for at trække deres både op på land, for ellers så tager havet dem. Og konerne, som bor inde i husene, de har sådan nogle små haver, som de har uden foran husene i kasser, og dem tager de også indenfor. Når det så har blæst og stormet i lang tid, så går alle menneskene ned på stranden. Så går de sådan her og kigger ned langs vandkanten. Så kigger de efter rav. Det er havets guld. Og de siger, at det er ravheksen, som har lagt det der. Hun kommer, når det stormer og blæser, i sin lange kjole, og i lommerne, der er fyldt op med rav. Der flyver ravet op, mens hun danser afsted. Der var en fisker, som ikke var blevet gift endnu, og som boede helt alene. Det eneste, han ønskede sig, det var en kæmpe stor ravklump. Så en aften, da det begyndte at storme, så skyndte han sig ned til havet. Og så tænkte han, at han måske kunne møde ravheksen. Han gik dernede og kiggede den ene vej og kiggede den anden vej. Men han kunne ikke se hende. Og lige da det var ved at blive lyst, så han hende komme langt væk. Hun dansede afsted i hendes grønne kjole og hendes lange, smukke røde hår, det flagrede bag ved hende. Hun kom hen til ham. Hun tog om ham, og så dansede de rundt sammen. De dansede hele morgenen, og da det holdt op med at blæse, så stoppede de. Hun tog sin hånd ned i sin lomme, og tog en kæmpe stor ravklum op, og gav den til ham. Han kiggede på den. Han kiggede op på ravheksen, og hun var væk. Han var sønderknust, for han var kommet til at holde meget af hende. Han gik hjem. De andre fiskere, de syntes, han var blevet så mærkelig. Han gad aldrig mere ud at fiske længere. Han gik bare derhjemme og ventede på, at det igen skulle blive stormvejr, så han kunne komme ud for at finde ravheksen. Og endelig en dag, der stormede det og blæste, og han skyndte sig ned til stranden. Han ventede, og endelig så han hende. Hun kom gående. Hun løb ham i møde, og han løb hen til hende. De dansede rundt. De dansede ud i havet. Og ned på havets bund, hvor ravheksen bor i sit slot. De andre fiskere og alle dem, der boede i byen, de sagde, at han var druknet. Men vi ved bedre. Kom, Sule.